God aften. God tirsdag aften. Det er ikke aften, men det er ved at blive mørkt, så for mig er det aften. Den er 20 minutter i 3. Det var i hvert fald meget tidlig aften, men det er ved at blive mørkt. Dagens smittetal er kommet. Positiv procent er stadig over 12%, så den er altså ikke faldet fra 12,37% til 5%, eller sådan noget. Den er stadigvæk over 12%. Jeg skal lige finde, jeg ved ikke hvor min propel er, den ligger hernede. Jeg bruger den til at pege med. Det er en propel for min drone. Fjernstyret drone. Det positive procenten er 12,15, og det er under 107.000 PCR-test. I går var det 130.000 test, men de har altså testet op til 200.000, op til 250.000. Så antallet testet ligger altså under halvdelen af normalt. Og godt se, hvis der nu blev testet 200.000, jamen så har vi haft det, over 25.000 har været smittet. Der er endnu flere, der er indlagt. Nu 58 var det vist ekstra. Så er det op snart 700 indlagt. Vi nærmer os de 82%. Jeg tror ikke, det kommer højere end 85. Så snart 45% af befolkningen har fået tredje stik. Det skulle så også gerne op på det samme. De 80%, jo. 14 er desværre døde. Men positiv procenten er altså rigtig høj. Det betyder, at der er 100 mennesker i en butik, jamen så har 12 af dem sandsynligvis nok coronavirus. Så den, der står i køen ved deres supermarked, har sandsynlighed også coronavirus. De der tal finder Danmarks Radio et eller andet sted. Der står noget med covid-19, den er måske her. Overvågningsstatus, virusvarianter. Jeg gider bare ikke at rode overvågningsdata. Der er masse tal, smittetal, daglige covid-19-tal i Danmark, det er måske det her. Daglige covid-19-tal om smittetryk. Inaktiv dashboard opdateres hver dag kl. 14. Hvor det er det her. Det er måske det her. Skal lige gemme linken til det her også. Det er sådan lidt kopi af det her. Med den globale her. Lad os se. Det er den her. Den skal vi nok lige have gemt den her. Skal jeg gemme den her? Se, det er de der PCR-prøver i dag. 107.000, og det er de der bekræftede tilfælde. 13.000. 14.000 dødsfald. 58 mere. Og kommer der så mange, der er nu i det hele. 0,4 samlet døde. 3.200, 0,4%. Bekræft samlet antallet 53 millioner. Ja, yes, den skal vi nok lige have gemt. Skal have gemt den der. Nu min computer crashet. Det gør den nogle gange. Det gør den, når den bliver for varm og sådan noget. Så det eneste, jeg kan gøre, det er at trykke på powerknappen. Jeg kan ikke gøre noget. Min computer lås, kan trykke på powerknappen. Lad den lige køle ned, det er den gjort mange hundrede gange. Og en eller anden dag, så starter den altså ikke op igen. Men det skal lige gemme linken på det der. Så når den lige køler ned 5 minutter, vil jeg starte den op igen. Og så kan jeg åbne en webside, så får jeg lov at spørge den, om jeg vil gendanne de gamle websider. Så svarer jeg ja til dag, så kan jeg lige gemme. Dashboard for Danmark skal selvfølgelig have.
Så behøves jeg ikke at åbne Danmarks Radio hele tiden også. Men det er så tirsdag i dag, tirsdag, og jeg får min førtidspension i overmorgen, torsdag morgen. Men jeg har kun 1000 kroner tilbage, fordi jeg har også lavet en ekstra bestilling på Anders Sandblad, for det er dog 200 kroner. Jeg havde 1200, men nu har jeg 1000, så jeg kunne få 5 årgang Anders Sand for kun 200. Fordi jeg kunne få den ene årgang gratis. Ham storsamleren har et tilbud, der siger, køb 3 årgange og få den billigste gratis. Så fik jeg nogle årgange billigt til 40, mellem 40 og 60 kroner. Så det sagde jeg ja til. Jeg har også nogle Anders Sandblad, jeg har betalt for. For lidt over 360 kroner, nogle gamle for 1950'erne. Min helt gamle Anders Sander fra 1950'erne. Så jeg havde en pakke i forvejen. Og så tænkte jeg på, at jeg kunne få noget mere med. Yes, så jeg farer ikke ned i Lidl på torsdag og køber mere tøj. Jeg kan så slet ikke købe noget. Jeg kan faktisk slet ikke købe noget som helst. Så det eneste, jeg skal på torsdag, det er lige på min netbank og kigge, om der nu er kommet penge. Så kunne jeg kunne selvfølgelig købe nogle par pakker rugbrød. Fordi jeg kan ikke leve af det der dåse, men jeg skal også have noget brød og sådan noget. Jeg har 21 pakker pålæg i min fryser. Jeg har lige talt det, fordi jeg havde sådan en flæskesteg på 2,9 kilo. Den måtte jeg lige lægge ned i bunden af min fryser. Den lige stod og gjort. Og den der flæskesteg ligger hernede i bunden her. Så ligger pålægget. Der er så 21 pakker pålæg. Jeg har 10 pakker rugbrød, så der kunne godt lige ligge 4 pakker rugbrød her, kunne der godt ligge. Så en pakke frisk rugbrød, 5, så jeg kunne godt købe 5 pakker rugbrød. 5 pakker rugbrød på torsdag, lige cykle ned og gøre det. Sælge flasker. Men ikke sådan nødvendigvis. Jeg har nogle kartofler, der er også lidt brød her. Starten af januar, det skal jeg huske. De skal så set ikke på køkken her, ikke før de er åben. Så nogle kartofler her. Jeg skal også huske at spise dem. Inden de bliver for gamle. De prik hul for dem, så der kommer luft i. Løg der har ligget her lang tid. De kan bruge sin nummer til at stege dem, til at få stegt dem, og få brugt stegte løg på ris, eller sådan noget stegt på et par kajeris. Og her med distapøs til i aften. Lad os nu bare ligge, lad os bare ligge her så. Lad os lige ligge ned nu, indtil efter nytår. Jeg har de kartofler der, det må jeg lige huske. Så, men stadigvæk en meget høj positiv procent. Men nu se, når de begynder at teste 200.000 PCR-test igen, hvordan positiv procenten er. Jeg vil hoppe tilbage ned under min lundyne.